Hej Havmand. Her, der skal du se din nye lejlighed. Hernede, der kommer du ind. Her, der er jeres trappe. Eller jeres trappe kommer til at være her. Så har vi sådan regnet lidt frem til, at jeres køkken nok bliver her i det her område herovre, når man kommer op ad trappen. Hvis vi går lidt tilbage, så kommer du op der. Så tror vi, køkkenet det kommer herover i det stykke derovre. Og herude, der kommer jeres badeværelse med stor brusenlinje her. Og så kommer toiletafdelingen nok herover og håndvaskeområdet her. Og så er der gulvvarme i hele stuen, og det her det er så selve stuestykket hele vejen ned. Nu går vi herned af. Så er der et værelse her i en pæn størrelse. Og så herover i hjørnet er der et værelse mere i nogenlunde samme størrelse. Og et værelse her også. Også med gulvvarme. Og det er der også i alle de andre. Så der er pænt langt ned til køkkenet. Masser af lejlighed for pengene.